to kopper. Hvad så med dig? Ikke du hvad? Den skører altså her i 100 på den her tid. Ej, den er sindssyg. Ja. 2,37. Så får jeg halen og sagen. Er halen røg den? Altså lige så lidt til. Vi har Emilie Rasmussen, der har kørt bedre end David Miller. Bedre end Gutierrez. Bedre end Carlos. Så var I færdig. Jeg troede, det var muligt. Ja, bedre end Slæk og Valverde, Mario. Den er helt udmattet. Ja. Det er verdens bedste kunne se den der med gul giver vinger, men det er altså rigtigt op. I det her tilfælde, chicken wings. Men det er jo det, vi har ventet på længe, Dennis. Det er jo en stor disciplin med alle de overraskelser og drama, vi kunne forvente.